Mine damer og herrer, det her er Elmira, og det er tilsyneladende rigtig uhyggeligt. Vi spiller chapter 1, fordi så vidt jeg har forstået, så er det kun chapter 1 derude lige nu, og vi skal have fundet nogen at spille sammen med, fordi man vælger selv, hvor mange man gerne vil være. Man kan være 4, 3, 2, man kan også bare være solo. Så jeg tænker, vi lige giver folk lidt tid, og så tager vi en firmandsgruppe. Let's go, vi er 3 mand i firmandsgruppen, der er plads til en mere. Åh, du er sart, du må ikke gå ud. Sart, nej! Goddammit, allerede der var der ved at blive uhyggeligt. Det endte med kun at blive Komkin og Magma-missen. Okay, Magma, dig og mig, vi gør det sammen, i fællesskab sammen, os to. Velkommen til Elmira. Det lyder allerede uhyggeligt nu. Navnet lyder uhyggeligt. Der er en spildås. Der er noget sne. Hvor er please sige Magma-missen er? Thank God, Magma-missen er. Vores skolebus er kørt galt. Hvor er alle sammen hen? Okay, vi må lede efter dem. De kan ikke være noget langt væk. Følg efter lysene. Vi kan ikke zoome ud. Vi kan løbe, men det koster stamina. Så hvis man løber for meget, så kan monstrene bedre fange en. Jeg kan ikke lide den lød. Lad os bare sige sådan. Jeg kan ikke lide den lød. Det ligner et gammelt hospital. De må være gået derind. Eller også er de ikke gået hen. Okay, man kan bare gemme. Hvorfor? Dig først. Ja! Kom, der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Kom her. Vi skal bare ind på hospitalet. Så tænder vi lyset. Hvad er det for en infernalsk larm, det der? Hvorfor slukkede lyset? Der er ikke noget monster, vel? Vel? Der er ikke noget monster, vel? Jeg har bare kørt galt med min skolebus. Okay. Der er ikke nogen vej tilbage nu. Sag Komkin Gaming. Se. Hvad? Vi er inde. På hospitalet. Du kan tænde din lommelygte på F. Hej. Det kunne være nogen, I kendte. Der er meget mørkt her. Vi skal finde en nøgle først og fremmest. Find nøglen til døren. En bedre lommelygte. Kom, King Gaming har brug for en bedre lommelygte. Det bliver en bedre video med en bedre lommelygte. Nu kan vi se lidt mere. Den første, der finder den, der er cool. Slap lige af. Du kan ikke bare løbe sådan et sted. Hvad nu, hvis vi farer vild? Tag en planke. Du ved ikke, hvornår du får brug for en planke. Det kan være, der er nogen, du skal banke med en planke. Oj! Nej. Okay, så går vi bare den her vej. Hvad kan der være farlige ting den her vej? Der er noget lys herinde. Det er en irriterende lyd. Jeg læser lige den her. Hendes blege skild og det mørke i hendes øje kunne ses på patienten overstreget. Fra overstreget en eller anden skole. Overlægen har besluttet sig for, at denne her patients medicinske journaler er top secret. Vi har fortalt forældrene, at hun er død. Og så står der med en anden skrift nede. Mit navn var Elmira. Lad være med at overstreget. Okay. Magma har fundet nøglen. Så skal vi hen og åbne den. Ui, det er meget mørkt. Der er mange jobskats. Ja, der er mange jobskats. Okay, dig først. Jeg er nødt til at finde mig igennem den her korridor. Men jeg har planker. Nem. Lys. Hvem har tændt de her lys egentlig? Jeg kan ikke lide det her. Jeg bryder mig ikke om det her. Ui! Mark, hvad så du det? Hvad for vej går vi lige nu? Du skal ikke få ned og dø. Vel? Det er godt det der. Hjælp! Hvad skete der? Jeg er fanget her nu. Eller hvad? What the crap? Hvad skete der? Der er en note. Hvad det? Vent venligst
teleportere. Vi fandt en teleporter! Okay, der er en note. Hvis du ser dem, så løb. Og så er der to små børn. To små søde børn. Jeg er i en eller anden underlig form for kælder. Find en vej ud af kælderen. Jeg vil ikke være hernede. Det er her, de opererede på børnene. Og her er også, de opererede. En note. Portalen er den eneste vej ud. Hvad for en portal? Hvad snakker han om? Låst. Hvad for noget? Jeg gider ikke det der. Så kommer jeg ned til dig. Okay, vi skal finde tre billeder. Der var et der. Det har du taget nu jo. Så, okay, vi har fundet det første billede. Hallo? Det der. Kom, kig her, jeg har fundet nummer to billede. Okay. Og udgang, der. Yeah! Ja, den har jeg, den der. Er det sådan en børnefængsel, det her? Finder aldrig. Er den her? Ja, den har vi. Vi er så færdige. Vi er så færdige. Vi kan ikke finde det sidste billede. Vi er så færdige. Jeg har fundet det. Kom, kig her med han. Kom, kig her, vi gør det. Yeah. Elmira. Okay. Døren er åben. Dig først. Dig først. Dig først. Det ligner, at der har været nogle døde mennesker her. Tror vi stadig, de er døde? Hvad er der trukket den her vej? Der er blod på gulvet. Det ser ikke rart ud, det her. Det ser bestemt ikke rart ud, det her. Kan vi ikke bare gå der? Det er bare kloakvand. Magmen! Nu kan jeg lige den lyd. Kan man? Nej, det kan man ikke. Kan man ind her? Nej, det kan man ikke. Okay. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nope, nope, nope. Så går vi bare for evigt ned her, eller? Åben dør. Perfekt, mand. Åben dør. Hvis du lige går derhen, Mark, man kunne være fedt. En portal. Hvor? Hvad for en portal? Hiv den der, mand. Yes. Der er portalen. Skal vi bare starte den? Få hjælp. Hvad? Vent. Find. Det her, vi ser på gulvet. Det er fordi, jeg har fundet sådan en skattekort. Som viser mig vej til alle de levers, vi skal hive i. Okay. Den er svær. Gå ikke derind. Skal jeg da også selv finde noget at gå derind. Det her, det er en labyrint. Sådan. Vi har fundet tre levers nu. Man har kun én lever nu. Det er den her vej, ikke? Der er så meget monster herinde. Der er så meget monster herinde. Jeg kan høre noget i hvert fald. Håber lidt, det er Malte. Eller magma. Jeg håber, det er magma. Okay, hvor langt væk er den her? Har han gjort det? Vi har gjort det. Okay. Så skal vi bare tilbage igen. Enter the portal. Ja, ja, ja. Skal lige finde the portal, ikke også? Hvorfor har jeg på fornemmelsen, der er fodbold lige bag mig? Jeg finder aldrig ud herfra. Okay, jeg finder ud herfra nu. Okay, jeg tror bare, det er den her vej. Portalen er her. Portalen er åben. Magma. Magma? Har vi mistet magma? Oj. Oj, jeg tror, jeg kan igen ind. Okay, vi er ude nu. Elmira. 1899 til 1915. Oj. Så er der lige godt til en, hva'? Det. What the crap er det der? Fortsættes. What the crap, man? Det er noget, minder mig om et Roblox-spil, vi spillede for lang tid siden, der hed Roses eller sådan noget. Som også foregik på et hospital, hvor der var vist også kun et par chapters klar. Det kan være, jeg skal tjekke ud, se om der er kommet flere chapters. Fordi det her, det var mega uhyggeligt. Og selvom der ikke noget sker så meget, jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det fortsat.
Okay, men den må vi holde øje med. Hvis der kommer en fortsættelse, så skal vi spille den. Og Magma, der må du altså lige være med der, ikke også? Fordi du skal gå forrest. Uanset hvad, hvis du godt kunne lide at se den her video, og godt kunne tænke dig at se endnu mere uhygge på kanalen, så kan du for det første vise det ved at trykke på like-knappen. Men du kan også lige trykke på subscribe-knappen nedenunder. Tak fordi du så med. Jeg håber, vi ses i næste video.